starter her med renset benzin. Og så fordamper den. Og kommer op af her. Gennem rørene. Og så bagefter bliver nedkølet. Og så rører den ned igen. Ned i den der filter. Og så bagefter rører den så. Så kan man så måske se, at vand bliver fyldt op til herover. Og når den så er færdig, og er fyldt højt nok op, så kommer rapsolien og rensebenzin ned i den her bøtte igen, eller kolbe igen. Og for at kunne nedkøle det her, som I kan se så en gang allerede, for at den kunne nedkøle den her rensebenzin, så er der blevet lagt en slags vandkappe rundt omkring den her rør, glasrør, det er ekstraktionsudstyret her. Hvor er den øverste del? Nå, hvor den øverste del, den bliver sat til vandhanen, mens den nederste del her, den bliver sat ned i vasken, så er det vandet ryger ud igen. Og efter det her, så skal man så lave en destilleringsprøve, eller destillering, ja, det hedder det bare. Man kan se her, at vi er i gang med at ekstrahere en rapsolie fra rapsfrø via et organisk stof, som er rensebenzin. Og rensebenzin, det koger vi op til cirka de 80 grader, så den fordamper. Vi gør det med en varmekappe, og så flyver den, eller ja, den fordamper herop til, og så kommer den og fortætter herover, og så ryger den ned igen, fordi der er koldt herover. Grunden til, at der er koldt, det er fordi, at vi bruger en varme eller en vandkappe af en slags, hvor at vi har en vandhane, sætter vand til, og så flyver den herop. Og så bagefter er der rundt om de her små boblekugler, der er der en vandkappe, hvis man kan kalde det på den måde, og det er derfor, at den her rensebenzin, den ryger ned igen. Men den ryger ned her, ned mod filteret her, hvor der er rapsfrø i, og så bliver det filtreret fra, og så kan man så se, at det er rapsolie her. Og når det så er fyldt nok op, hen til den her lille kugle, der er her, eller lille boblekugle, der er her. Når den bliver fyldt op dertil, så vil den flyve her, eller lad os svømme, eller hvad man kalder det. Så vil den ryge igennem her, og så ned her igen. Så er vi tilbage, hvor vi startede fra, og så fortsætter den proces igen hele tiden. Efter vi er færdige, så skal vi have destilleret rapsolie fra, eller undskyld, destilleret rensebenzin fra rapsolie. Og det viser jeg så i en anden video, hvordan man gør. Så er vi i gang igen med destillere. Det her, det er både rapsolie og rensebenzin, som vi skruer op for nu i en kolbe. Og på grund af rapsolie har en større kogepunkt, så vil den ikke fordampe. Det vil rensebenzin gøre kun. Og vi kan se, den stiger op her. Og så bagefter kommer ned i en samme slags vandkappe, som køler ned igen og fortætter. Og så ryger den ned her igen. Og som I kan se, så er det rensebenzin, ren rensebenzin, som bliver fortættet igen og ryger i så et glas igen. Vi kan se her, at det her, det er rensebenzin og rapsolie, som vi lavede før. Og den skruer vi så op for igen, så at rensebenzin den fordamper. Men fordi at rapsolien den har en større kogepunkt, så vil den ikke fordampe med. Og derfor så vil rensebenzinen stige her og gå igennem en vandkappe igen, så at rensebenzinen får tættere igen. Og så bagefter vil den ryge ned her i små dråber. Og i teorien så er der faktisk ikke sket noget. Og vi kan heller ikke se nogle rester af rens eller af rapsolien. Så derfor så kan man faktisk godt genbruge den her til en anden ekstrahering, hvis man vil det.